Oha, nu er jeg gal. Nu er jeg også gal. Oha. Shit. 2 T-Rex. Var de alle sammen rundt her, eller hvad? Fuck, pis. Ja, jeg ville nok en Raptor. Kraftigt hurtigt. Døde T-Rex. Kom i T-Rex og nakker mig. Jeg nakkede ikke. Ja, jeg har ikke nakket. Det er den eneste. Han var med hulen bag mig. Ja, det er træls, man ikke kan se, hvor meget HP fjenden har tilbage. Jeg dræbte den heldigvis, mand. Shit, hvor er den T-Rex, der er hurtig. Den er bare 40 år væk nu. Hvor er du? Okay, det er Scheiße. Du bist mir egal. Det er et øjeblik, hvor man bare kan mærke, at en T-Rex kommer. Ja. Det er godt nok. Jeg kan ikke se den. Og jeg er bare... Lort. Der er den. I sikkerhed. Fik den. Jeg fik den. Jeg har skrevet en granat i røven. Bogstaveligt talt. Det var mig, jeg fik killet, så fik jeg et til. Ej, skal du fucking... Jeg står alt for armor lige nu. Jeg skal væk. Hvor er du? Hvor er du henne? Ja, det er præcis. Fik den heldigvis. Jeg har 14 HP. Så var den der kom pludselig 8. Jeg er 30. Der er armor herinde. Får vi Ej, jeg ramte fang. Hvor? Pis. Jeg blev trukket med strømmen. Ej, det gjorde det var simpelthen godt, du sagde mig puttet. Lort. Ja, han har armor. Porno shop. Hvad kalder man så det? Shit. Hvad er chancen, når det er foran til det? Shit! Hvad fanden sker der? Ja, kan vi også fange i? Pisse ned her. Det er skrækkeligt, det her. Skrækkeligt. Nå, så tror jeg, jeg render porno shop med mindst. Det er for navn. Crazy. Shit, hvor jeg bare spawner væk fra alle andre. Den der babe. Han med hatter det hele. Pis. Come on! Og der er en T-Rex der. Det er ham, der løber hen mod dig. Ja, og så var der Raptor, der nakkede mig. Så lige pas på. Jeg har kraften samme sted i spawner næsten. Det er fedt. Hvor er du hen? Jeg render rundt sammen med en eller anden pirate. Jeg er bagved T-Rex. Hvis du vil se en pornoshop, så er det mig. Eller render sammen her. Prøv at se der nu. Fuck, nu er der 10 minutter. Shit, kom der, den der. Kom her. Jeg så strider lige med tæerne. Ja, prøv lige her. Sådan der. Ja, vi skal lige have ned og stå i den. Det er godt stå i den her mod T-Rex. Så kan man finde mange af dem. Lige lås den. Nej, Raptor! Fuck. Wow! Kom du? 10 HP. Ja, Går på HP, den her. ja, utrolig sag. Ja. Ja. Peter. Fuck, der er mange T-Rex, der var lige. Kommer ind til der. Igen.
10, okay. Det er helt fucked up. Der er 150. Det er fucked up. Ah, shit! De skulle tage den. Hvor satan. Jeg prøver at komme ind der. Jeg skal lige sikkerhed. Sådan en T-Rex, mand. Så kommer jeg sikkerhed. Ah, kan se noget, mand. Fuck. Det var lige et. Jeg fortræffede det ikke. Hvordan tror det føles? Nej. Det er dejligt. Det er rigtig dejligt. Hvad fanden er det, vi plejer derhen? Hvor er det? Nu står jeg godt til. Jeg kan godt lige komme der på. Jeg er herovre ved vandfaldet igen. Ja. Åh, shit! Så er ham der Berns, eller andet, fordi jeg ved. Nej. Jeg har rundt her, så jeg har givet på hjælp. Fuck! Der er noget, der var meget mere. Jeg spiser en T-Rex. Ah, fuck! Der kom så lige en på begge sider på dig. Hvor er du ven? Er dig derovre der? Nej, det er jeg er død. Det er Bense. Det er pornoshop, der er derovre. Jeg er ved vandfældet igen. Jeg er ved den modsatte side. Ja, typisk. Ja, der er i hvert fald T-Rex, der kan jeg se. Shit. Og pornoshop, han er virkelig elendig til at være sniper. Det kan jeg sige. This damn bird. Okay. Hvor er du inde? Kom hen til vandfaldet. Det løber helt vejen, når du kommer derhen, så nu kommer du hen til vandfaldet. Hvor er det? Ja, ja. Nu er jeg sammen med Pornoshow. Og Benzandy. Vandfaldet. 2000. Raptor. Ah, godt, så kommer jeg tredje i stedet for, mand. Hvor er du henne? Jeg blev vist jogget på en... Ja, det var det. En T-Rex. Jo. Han er kommet af det fra, så ikke ret meget stemmer, synes jeg. Det har han ikke set. Han er ikke ret meget stemmer. Hvad er det? Jeg synes, han har. Bare T-Rex indkoming, gør jeg klar. Ja, det er bare meget. Kæft, jeg rammer dårligt med den her. Min er lige med at være helt zoom ud. Det ser mega sjovt ud. Åh, nu er jeg på den anden side. Sådan, fedt. Ja, nu blev det lille igen. Der er en eller anden der. Der er en eller anden der. Der er det en. Godt så. Sådan. Jeg kan bare se et eller andet rødt, der kører mit ting, hvor det pludselig går rødt. Og jeg kan det nok huske. Der er ikke der. Okay. Så er du et. Jo, jeg sagde det vel også. Shit. Skal jeg tage en... Der er et eller andet her. Jeg kan ikke se, hvad det er. Vi er bare en så. Hvor er du? Nå. Der er et. Den er sagt her. Fik jeg det sidste der lige. Jeg kommer til dig. Sådan er det, sådan. Jeg går nok med sniperen nu. Ja, jeg er lige røven af dig. Da det er Den er jeg med nu, så du det lover jeg dig. Så får I kill. Sniper! Hvad er der? Sniper. Sniper! Han død. Den ene er der. Den anden er ikke. Der er en af de hurtige der nu. Og den kommer lige herhen mod. Gå på den anden side. Og gå bag på gitteret. Den kommer lige herhen mod. Bag gitteret. Kom der. Så. Shit. Hvad er det?
Du bliver taget Nå, sammen. jeg bliver taget derud. Nej, stop! Fuck, det er das. Hvor kommer den fra? Kan I se det? Der kommer en hurtigt. Han løber lige ud i strømmen igen. Han kommer sgu op igen. Shit, det hele det rødt. Den står lige på den anden side herovre. Hvor på den side? Skal jeg fucking reload? Nej, godt væk. Nej, godt så, nu dør. Reload. Hvor er Jan så henne? I derovre. Det er sådan der Galactic Bunny. Wow, fuck. Der kommer en sprinter. Ja, det skal jeg lige love for. Der kommer 2. Så får jeg bare. Awesome. Der er der nu. Oh shit. Ikke se mig, ikke se mig, ikke se mig. Hvad så? Det er T-Rex. Godt. Der er lige lovligt stille her. Ja, der er som regel nogle raptor i nærheden så. Fuck! Hvor er du henne? Jeg ved, hvor langt væk du er. Shit, du er langt væk. Jeg tror ikke engang, du kommer over til dig. Så, please støg. Har du noget efter dig? Ja, 2 af de der sprinter hernede i min hoved. Se herude. Du er død. Hvis du kommer hen mod os, så kan jeg snipe den, der kommer ud. Så der er en helt anden ende. Så du komme derhen? Har jeg prøvet? Jeg prøver på dig noget. Nu er det. Der kommer T-Rex. Der kommer 2 T-Rexes. Slap Allan, du skal ind, og du skal herover, det kan bare ikke gå bakken nu. Shit. Det er meget. Der kommer en der. Jeg har slet ikke noget raptor der efter mig. Der er en bagfra, der er i hvert fald med fuld træl på. Nej! Han kød mig igennem! Gennem hegnet? Ja! Shit, mand. Det er ulovligheder, det der. Scheisse. Hvad? Det er ulovligheder, det der. Det er ulovligheder. Ja, Jeg står der bare. Nu tager jeg kommando igen. Den gør lidt mere skade, synes jeg. Du kan lige kommando. Hvor er du henne? Shit. Pis. Kom on, det væk. Lort. Hvorfor er du væk, hva'? Der er en pornoshop. Der er en god dreng her. Der kommer bare hejder mig ellers. Der kommer en T-Rex derude. Fuck! Run. Fuck, T-Rex lige røven. Kæft, jeg var heldig der, mand. Der er en løb væk, eller lidt. Oh my god. Jeg skød godt. Jeg skød. Det må bare se dig. Jeg tror ikke bare, jeg skal ud på mig. Den får består ikke nogen i jorden. Jeg Fuck! Jeg spawnede vandfaldet. I vandfaldet. Nedad. Spawner jeg lige ved. Spawner sidder stille, ikke? Han blev taget af vandfaldet. Jeg blev taget til Rex igen. Hvad? Jeg blev lige taget til Rex igen. Jeg fik assist for en vandfaldet nakket ham. Come on! Pakker hende lidt det der. Jeg synes, Selvfølgelig bliver jeg lige skulle skrive. Det går der for. Jeg synes bare, jeg spawner altid i den modsatte ende, ja. Jeg er rimelig sikker på, at det var Karma, der ramte mig der, fordi jeg skrev lol af ham der Karno, der blev taget af vandfaldet. Hvor er du? Nej? Nej, jeg er sådan en, fuck. Karno.
Det var ikke fedt, man spawner lige ved en T-Rex. Døde han. Så kommer han igen. Tredje Raptor. Nej! Jeg fik også mig igennem. Det er også. Ja. Det er mega træt. Jeg skal have en sodes lige om lidt. Halsen er ved at være tør. Ja. Skal en af de kolde banditter? Eller Af alle de gange, man ville ætte til hånden. Eller er det en øl, de er ude i? Uha. En kold øl? Det vil godt. Så skal jeg lige omføre det. Ned hertil. Eller så skal vi se. Ej, jeg tror vi har nogle ude i rummet nu, så tror jeg ikke, de er kolde. Det er jo ikke noget. Det er ikke så sjovt. Og T-Rex. Hvor? Shit, et chok, mand. Er I godt? Hvis du holder øje derinde, så holder jeg ude på Raptor, er det okay? Ja? Er du her? Ja, du holder øje, og der kommer nogen inden for Raptor indenfor, så holder jeg øje herude, okay? Det er ikke med, men okay. Jeg prøver. Prøv at se, jeg kigger herude, og der kommer en Raptor. Nå! Og der kommer en T-Rex herude nu. Nej, han gik ind igen. Han kommer over fra døren derovre. Fra døren. Til venstre side. På ydersiden eller indersiden? Ja, nu kommer han herude. Jeg kommer der. Nej, jeg kommer aldrig derud! Der tager han mig! Det er teamwork igennem det der. Hvad er det for et skrig? Shit. Fuck af, mand. Jeg kan ikke se, hvor nogen af jer er. Jeg håber, jeg kommer en Raptor nu, for så æder på screw. Nej, jeg sidder fast. Det er helt alene. Jeg kommer nu. Hvis jeg ikke gør et inden. Det er dig, der er lige der, er det Jeg ikke? står bare og venter lige omkring hjørnet. Jeg kan mærke en T-Rex derinde, men jeg kan ikke Ja, se. den er lige gået. Skynd dig hernede. Jeg har ikke mere sprint. Nederen. Der er en Raptor. Gør den. Fuck. Ej, det var et fugl. Ja. Det var et fugl. Det var så godt. Come on. Hvis jeg holder øje herude lidt nu, så. Der er lidt for stille, synes jeg. Ej, Oh crap. Det er også. Hvor er den? Jeg kan ikke se den. Hvad bliver der? Nå, han bliver taget. Jeg slår den. Ja. Jeg skal passe på at gå ned. Nej! Fuck! Så efterlader I bare mig. Jeg kan lige til at reload, mens. Pisse fedt, at I bare efterlader mig på de Easter svømmeture. Yes. Så jeg er jo nærmest en gratis kill for den Raptor, der har lagt det. Det kan fuglen. Oh crap. Hvor jeg vil stå her, og jeg kan se dem, hvis de kommer. Yes, det er lige nakket af den. Jeg skal lige bruge for, at I går ind, og jeg kommer. Yes, jeg er på vej lige om lidt, tror jeg. Ja! Væk. Jeg tror, jeg er på vej. Jeg tror, jeg er på vej. Jeg kan ikke love noget. Så kommer jeg ind og nakker mig bagfra. Der er et forhør. Ja, det. Hvad er det? Raptor. Boom, yeah. Det kan lige nade i balleren. Jeg står herovre, så jeg er klar til at se, hvad vi går. Hvor er I den? Shit. Der er en af jer, der står højt op. Ja? Der er en af dem, der står der og kigger op. Så. Der kommer en Og nu T-Rex. kommer- Kom T-Rex. Kom her. Cornerstep, han er her. Ja, jeg har den. Ja, det. Ja? Du har ikke lyst til at stå deroppe. Der kommer 2 T-Rex. Kom alligevel. Jeg fik kill. Må. Shit. Nå. Så kommer jeg. Nice, man.
Åh, shit, det var tæt på, at jeg blev taget den der... Kommer der en der? Der kommer 2 af dem lige mig. Det er det her. Over. Det var godt ramt ham der. Altså irriterende, når der kommer to T-Rex og så en på hver side. Ja, det er umuligt at overleve næsten. Så skal du hoppe ind under den bro derovre. Kan du se kanten den? Der kan man også snakke ind. Men ja. det der er ved sidst. Jeg løb bare ind under på den anden side, så kunne han ikke også med. Okay, det kan være, jeg var lidt langsom. Ja. Men nu når vi er 2 år, så skal vi bare lige være klar på den der Raptor der her. Den ikke løb for langt med. Jeg tager de arme hurtigt. I'm out. Cover me. Okay. No. I'm running low here. No, I'm the one. You all here. Keep watching it. Der var løg her. Skal vi gå derop igen? Jeg vil godt Der spille er en spætter hernede. En bort ved det. Og så er der jo et bus. Ja. Nå, det er... fuck! Nej, det er ikke. Der er ikke ret meget. T-Rex. Godt. Fuck! What? Nej, fuck! Nej, jeg er blind. Jeg blev et. Jeg blev trampet i. Jeg blev et imens. Haha. Haha. Skal vi prøve noget nyt nu? Hvad tænker du på? Nu kan jeg blende dem, hvis de kommer og siger hej. Selvfølgelig. Der er du. Skal vi komme den her rundt? Vi går langs kanten. Jeg føler af det. Der er en, der vil nakke af en raptor herovre. Han døde der. Det var lige herovre, han døde. Så sprang bomben efter ham der. Kommer en T-Rex. Hvor? Jeg synes bare, det ryster sådan. Jeg vil bare komme over i hjørnet. Ja, der er han. T-Rex. Shit. Jeg fik en forlærer sidst. Nej, det var en eller anden. Ja, det gør. Åbenbart. Hey, du spawnede lige op og gjorde det? Jo. Bagved dig. Bagved dig. Ja, jeg har set dig. Altså mere. Hvad vi skal gøre? Er det? Nej. Skal vi prøve noget nyt? Vi tager ring udenom. Hvad? Hvad for noget? Vi tager udenom. Udenom. Okay, den lader vi ikke. Stop her. Pis. Shit, det er hurtigt. Der er 2. Lad mig være. Det er ikke. Så lige sådan over nu, mand. Det er ikke mig. Bare lad mig være. Shit. Ved du? Stort. Det er over vandfald nu. Jeg er ude fra I er derovre. Jeg er den eneste der. Så der. Jeg kan godt bruge det hjælp. Jeg kan se Pornoshop og sådan der Benny eller andet. Jeg kan se T-Rex herfra. Fuck, nu skal jeg reload. Det er ikke fedt med sådan en kap på det. Jesus, men det er virkelig heldigt. Nå, jeg er på vej til dig nu. Nu ser jeg langt endnu. Der er en T-Rex på vej. Og 2 raptor. Nederen. Shit, det har jeg slet ikke set. Sådan. Det går ikke mere, da jeg er nødt til at komme ind, når jeg ikke spiller andet. Okay. Det kan jeg ikke. Jeg er dum til det. Det er for teknisk. Er de... Jeg står hernede igen. Jeg er lige bagved, og jeg kan mærke noget, der ryster. Ja, jeg kan se den. Okay, hvis du bliver der, ikke også? Yes. Så går jeg herop. Okay. Der kommer en fugl her. Jeg holder øje heroppe. Fugl! Pornoshop sidder herude også. Dude! Fugl! Oh crap. Jeg står og siger fugl! Nu dør jeg alligevel. Fuck man, det blev jeg også. Hvis du har hjulpet mig, så må jeg hjælpe dig. Så fungerer det ikke. Jo, så fungerer verden.